Nicolaj Wallis, en lille steam har vi fået sat sammen her. En sejr i Superligaen over Randers, og så i torsdags mod Skive. Hvad er det for en opgave, der venter på fredag mod Brøndby? Umiddelbart en svær opgave, hvor vi skal ud mod et hold, som er med i Europa, og som selvfølgelig vandt sidste år. Så et rigtig, rigtig godt hold, og det bliver selvfølgelig en super fed kamp at spille. Ja, det, man kan sige, det er en lidt anden kulisse, end den vi oplevede op i Skive. Er det noget, man tænker over op mod kampen? Ja, selvfølgelig en lille smule. Det er et stort stadion, og de har en masse rigtig vilde fans, så det er selvfølgelig en kamp, man glæder sig rigtig meget til, og jeg er sikker på, at jeg ikke er den eneste, der glæder sig lidt ekstra. Ja, du var med sidste gang, vi spillede mod Brøndby på Brøndby Stadion. Hvad er det, der venter? Det ved jeg ikke. Det er vel et fedt stadion, og en masse sydsiden, der står nede bag målet og råber, og Et rigtig godt hold. Det var min debut faktisk derinde, da vi var der sidst, så det var en rigtig stor kamp for mig, så det glæder jeg mig rigtig meget til. Og hvad forventer du, Brøndby kommer med rent spillemæssigt? En masse power. De er med i Europa, så de vil op i et tempo, hvor det kan være svært at være med, men det er vi klar på, og vi glæder os rigtig meget, så jeg håber, at vi møder et godt Brøndby-hold, hvor vi bliver matchet rigtig, rigtig godt, så ja, det bliver spændende. Ja, hvis du sidst der skal give nogle gode grunde til, at vi tager point med hjem fra Brøndby, hvad er de gode grunde så til det? Nu har vi, som du siger, fået to sejre i træk, og jeg synes, vi har vist mod de andre rigtig gode hold. Vi tog til Parken og fik 0-0, vi kommer ind med en kæmpe glæde, og vi har på en eller anden måde alt at vinde, så vi kommer ind og spiller lidt frit, og så tror vi bare rigtig meget på os selv, så vi glæder os, og jeg tror sagtens, vi kan få noget med.